Det er to biler, så. Nu er vi i Skandinavisk Park. Det er lige ved, ja. Jubi! Jubi! Skandinavisk Park. Nordeuropas største indkøbscenter. Ja. Det er den største butik nogen. Og så er vi stadig med at handle ind. Verdens bedste Nordens shoppingcenter. Nu har vi fyldt indkøbsrummet. Julepynt, den vejner pynt, der er det ikke så vidt nu. Nu kan jeg lige købe lidt af det der også. Lidt. Du har ikke længere tvinge resten af indholdet i sig. Bare luk dåsen og nyd resten senere. Der er heller ikke længere nogen risiko for, at børn skærer sig i læberne. For med Kvicktop drikker man ikke længere direkte fra dåsen. Og så kan dåsen i øvrigt anvendes som en praktisk kop. Ja, det kan være. Eller måske hun siger, tænker, åh, ham her kender jeg ikke igen. Og vi har stadig alle mine mærkelige ting.
gryder, potter, pander, alt. Hyldemeter, hyldemeter. Altså, hvis jeg fik lov, så kunne jeg købe hele butikken. Men det gør jeg ikke. Vejret, det er stadig. Jeg har stadig indkøbscenter.